men alle var de villige til at give alt for at ende med trofæet og titlen som årets Robinson. Sådan her gik det til. For eksempel blev han nu bare ved med at tale. Og første gang i historien lykkedes det et hold at komme hele vejen til sammenlægning, uden at komme i ord. Nu kører vi kraftedeme. Jeg kan ikke ind i det øvrigt igen, det kan jeg godt sige. Sæt i gang! Yes! Tak for det. Normalt vil jeg byde mine gæster hjertelig velkommen, men jeg er fandme ved at træt at se jer. Hvad synes du om dit hold? Årets Robinson blev også kommet ud. En spiller udvalgt af de andre som den taktisk stærkeste, uden de selv var klar over det. Bødlen fik til opgave at mærke 3 personer, som du kun kunne overleve ved at få stemt bødlen ud. Du skulle bare lige finde ud af, hvem det var. I er nu blevet mærket af bødlen. Hvordan har I det? Pisse dårligt. Det er ikke så rart. Jeg ved ikke rigtig, hvem det er. Steffen, hvordan synes du om at blive den næste mærket? Det er frygteligt. Det er ikke den måde, jeg har tænkt mig at opføre det. Hvad kan I vaske? Det er til. Så I håber bare på, at der kommer noget af? Vi håber bare, at vi kan komme ind igen med at finde nogle andre dyster og i andre udstemmelse. Så jeg har opgivet at finde bøden? Nej. Men det er taktik. Det er Vi kommer i hvert fald ind igen. Vi vinder. Ja. Bødlen levede til fuld op til mine forventninger. Ikke alene fuldførte han sin mission, da han følte sig truet, tøvede han heller ikke med at smide en af sine allierede ud. Så hjalp det lige lidt, at de mærkede, at jeg havde fundet ud af, hvem han var, og det var min kære Bødel, som selv betragtede troen. Taktisk overblik fra min bødel endte bræt, da den bedste kongemorsagtige måde blev stukket i ryggen af sine allierede. Du er lige blevet stemt ud, Morten. Hvordan har du det? Jeg har da helvede til. Det indrømmer jeg gerne. Jeg synes alt det gik som det skulle, og jeg synes jeg havde en finger med rundt omkring, men på grund af det med bødlen, så synes folk, at jeg måske var lidt for taktisk, og så blev det sådan. Jeg havde en god ting der, Andreas og mig og Lasse. Jeg vidste godt, at jeg ikke kunne stole på dem, men alligevel så følte jeg sgu et eller andet sted, at efter det vi lige har været igennem de sidste døgn der, så synes jeg, at vi lige kunne blive enige om, vi skulle være sammen i finalen, men vi var sgu... Hvem tror du vinder Robinson? Jeg håber fandme fuck mig ikke, det er Andreas og Lasse. Så dør jeg. Jeg dør simpelthen 100% nu i aktivitet her. Det gør jeg. Jeg håber fandme Martin han vinder. Han har sgu bevist over for mig. Det tydelige taktisk komme ud af spillet var det tydeligt, at det var hans bødler, som havde overtaget tronen. Selvom det tydeligt hvad der ville ske, kunne hverken Martin eller nogen af de andre få skabt en alliance på det. Jeg tror ikke rigtig, Simone, jeg tror godt, du har fået Ja. til at forstå. Ja, Simone. Nille får ikke tåle, det tror jeg ikke.
også drama blandt de udstemte. De skulle nu finde den sidste, som skulle direkte ind i finalerunden. Det blev Stine, som trak det længste strå. I finalerunden blev det alles kamp med alle. Det var de yderste marginaler, som gjorde forskel. Pernille? Ja. Kom ind. Andreas. 9 minutter. 49,2. Det er lige nøjagtigt nok med 1/10 af et sekund til Andreas vinder. Helvede, mand! Efter den pressede Pernille, som vidste, at alt andet end sejr ville stille ud af. To be in the finals? Feels great. Feels great. Fantastic. We did it. 42 for the win. What's the plan for the This was the plan. Så hvor kære Juri heroppe, det er indflydelse på. Og vi er der ramt med spred. Det er jeg skal have det. Andreas? Ja? Hvorfor er det der skal finde sted på Lasse? Fordi jeg har lyst hår. Jeg ved det. Det kan jeg ikke. Det er sgu ikke. Det er noget, I kan bruge nu. Overhovedet ikke. Det er det, jeg tænker på til. Jamen, det er virkelig svært at skulle sætte min værelseskammerat herude på midten. Altså, skal jeg stå her og frygte en finale, hvor I kommer gående hen over mållinjen på samme tid? Nej, det skal du ikke. Der bliver kamp til streg. Okay, det er jeg glad for at høre. Der bliver kamp til streg. Men du er lige ved at blive lidt på sukkersødt. Det bliver den bedste mand, der vinder her. Det kan vi ikke svare på, hvem er, før vi er færdige med finalen her. Lad os hvorfor skal du vinde? I år, der er det sådan, at I ikke alene kæmper mod hinanden. For at blive årets Robinson i år, skal I også slå sidste års finalister. Jakob Niklas, kom herind. Giv mig en hånd. I skal jagtes. Lasse, du har sidste stemme. Det vil sige, at der er 3 stemmer på Andreas. Der er 8 stemmer på Lasse. Det er 5 stemmers forskel. Det er 40 sekunders forspring til Lasse. Så er det godt! Feel me, touch me.
sige, hvem der er foran. Men I ved, hvad I kæmper om. Trofæet er æren. Og ikke mindst lov til at sige, at vi er den bedste på værelse 42. Ja, jeg kan godt se det. Det var så ramt, faktisk. Lasse er ved at være halvvejs, Andreas er måske en brik bagefter. Du kan selv bestemme, hvor brikken skal sidde. Vi nærmer os spot opløsstrækningen. Torbjørn, hvis jeg får mere ro på, skyder jeg kraftigt med i bukserne. Yeah, you can be the greatest, you can be the best, you can be the King Kong banging on your chest, you can beat the world. Hvordan har du lige nu? Lige nu, jeg tror ikke helt, jeg har forstået, hvad der er sket. Altså, jeg er i chok, tror jeg. Choktilstand. Både over at have vundet den her, men også over så meget glæde over at have vundet sådan en hård leg, som den er. Standing in the Hall of Fame, yeah.